det var fantastisk. Altså, det er jo Danmarks historie. Det er første gang, der er en F-35, der lander i Danmark, der flyver over Danmark. Så det var fantastisk. Jeg har arbejdet med F-35 siden 2005, så det er en stor oplevelse. Jeg vil da sige, at jeg synes ikke, forskellen har været særlig stor. Men jeg er også sikker på, at det giver mere støj, når der kommer flere af samme slags fly herned. Hvor de så starter en 5, 6, 7, 8 stykker af gangen. Jeg vil også sige, at det ikke er det rigtige bælte, at den måde de flyver her. For det hvis, som Finn han siger, hvis de vil flyve som normalt, de kommer ind af, der larmer de jo betydeligt mere. Og hvis F-35 larmer dobbelt så meget, hvis de først kommer alle, så er det larm over. Men det vi har hørt i dag her, det ser ned over lidt. Synes jeg heller ikke. De kommer lige ind over vores hus og vores have. Jeg synes ikke, den larmer mere. Det er en anden lyd. Den er dybere, mere rund i lyden, hvor jeg synes, at F-16 er væsentligt mere skinger. Jeg synes faktisk, at flere gange, så var det næsten som om, at F-16 larmede mere end F-35.